Velkommen til gruppe B's debatmøde. Vi har indtil klokken 14:30, og jeg håber, vi får en rigtig god debat. Og det, vi har valgt ud, som vi skal snakke om på vores møde, det er biblioteket som demokratiets rum. Vi vil rigtig gerne sætte det til debat, hvordan blandt andet vi som biblioteker møder de udfordringer, det giver, når vi tager initiativ til at tage de store debatter, de nære debatter, og måske også de debatter, der kan være lidt farlige. Det er ikke noget, som kun optager os her i Danmark og i bibliotekerne i Danmark. Faktisk både i Holland og i Norge, der er det blevet skrevet ind i den nye bibliotekslovgivning. Som de siger i Norge, der skal bibliotekerne have en rolle som det uafhængige, den uafhængige mødeplads og arena for den offentlige samtale. Jeg ved, at det har givet dem nogle debatter og nogle problemer, for de kaster sig faktisk ud i at være sted for den her samtale. Og rigtig mange biblioteker i Danmark ønsker også at styrke vores rolle som aktør i det offentlige rum. Det sted, hvor man kan tage de frie debatter og den demokratiske debat, altså en del i det, den meget højtravende hedder det danske demokrati, hvor vi som borgere kan deltage. Og det vil vi også rigtig gerne sætte på DB's dagsorden, altså DB vil gerne styrke den her rolle. Netop fordi vi synes, det er en super vigtig opgave, og det er en vigtig rolle, og fordi vi faktisk også mener, at det er bibliotekernes forpligtelse til at værne om og sikre borgernes ytringsfrihed og borgernes ret og måske ikke mindst mulighed for at deltage i de store debatter. I DB's strategi 2020, som Sten også præsenterede, der har vi netop det der med biblioteksrummet som borgernes rum. Det sted, hvor man henter viden, hvor man har udviklende demokratiske diskussioner, og stedet, hvor foreninger kan mødes. Altså, bibliotekerne er lokalsamfundets mødested. En agora eller et bytorv, der genererer liv, og som også er med til at udvikle både det enkelte menneske, og selvfølgelig også samfundet generelt. Men hvordan er det så, at vi som biblioteker udfylder den her rolle? Hvordan tager vi tæten? Og hvordan overvinder vi de barrierer, der jo eventuelt kunne være? En af barriererne er måske netop os selv, selvcensur eller angst for at tage nogle ting op. Hvordan overvinder vi det? Og man kan også godt spørge, jamen, hvor er grænsen så for det, vi kan tage op? Til at indlede debatten, der har jeg inviteret tre mænd med. Det er altid rart at have nogle mænd ved en side. Det er Knud Schultz fra Aarhus, chef for Hovedbiblioteket i Aarhus. Det er Mogens Vestergaard, som er chef i Roskilde, og som også er formand for Bibliotekschefforeningen. Så er det Lars Bornes, chef i Silkeborg, og med i Danmarks Biblioteksforeningens forretningsudvalg. Jeg har bedt jer om at indlede den her debat, og I vil ikke tro en debat, de allerede har haft. Det er helt vildt, og jeg glæder mig så meget til at høre, hvad I siger. Og Knud, du får altså ordet først. Værsgo. Tak. Det er da altid rart at være den første mand til at få ordet. Ja. Da de ulykkelige begivenheder omkring Kulturhuset på Østerbro i København udspandt sig, gik der ikke ret mange timer før et par af de førende nyhedsmedier i Danmark ringede op og spurgte, hvordan påvirker det her bibliotekernes rolle fremover i samfundet? Og der har jeg i hvert fald en rygmarvsreaktion, der siger, at det påvirker os overhovedet ikke. Det kan godt være, der er nogle flere forholdsregler, vi skal tage, men det påvirker på ingen måde vores syn på, hvordan vi er et demokratisk rum og en del af det omgivende samfund. Men et eller andet sted er den rolle, vi tildeler biblioteket i den her sammenhæng, tænker jeg, den er en lille smule defensiv. Altså, det er forsvaret for demokratiet. Det er hævdelsen af, at vi er den institutionaliserede ting for demokratiet, når vi siger bibliotek. Og der tænker jeg, at i en diskussion som den her, som peger lidt fremad, der er det måske en god idé at fokusere på, hvordan det er, at vi bliver en integreret del af borgernes liv. Forstået sådan, at når vi taler om borgernes liv, så er bibliotekerne den platform, som alle mennesker med et iboende behov for at forandre en lille smule i dem selv, en lille smule i deres eget liv,
i relationerne til omverdenen og måske også relationerne til samfundet. Hvordan bliver biblioteket en del af den virkelighed og den platform, som de her mennesker har behov for? Hvad er det for nogle værktøjer og metoder, vi har til at understøtte de her behov? Altså at starte en debat er jo at stille nogle spørgsmål, som forsamlingen så bagefter besvarer. Hvordan formår vi at transformere borgernes opfattelse af, hvad et bibliotek er, og dermed forandre biblioteket? Vi kan godt tale rigtig meget om selv, hvad det er for nogle forandringer, vi oplever som en del af det her demokratiske rum, vi kalder biblioteket. Men hvordan får vi den her forståelse flyttet ud, så borgerne også ser, hvordan de på det personlige plan faktisk bliver en del af det at skabe det demokratiske rum, som for dem så vil være biblioteket? Hvordan får vi dem til det individuelt eller i flerfældighed i fællesskaber og skabe de her forandringer? Og sådan som jeg ser det, så er det jo noget meget håndgribeligt i virkeligheden at arbejde med. Det her, det er ikke noget, hvor vi siger til hinanden, at biblioteket er demokrati. Nej, demokrati, det er noget, man gør. Det er noget, man arbejder på. Og på samme måde er biblioteket noget, der sker igennem menneskers opfattelse af, hvad det er, et bibliotek er. Sagt med Thomas Nordahls indledning, så er det moralske imperativ ikke, hvad vi tænker og siger, men hvad vi gør. Det er først derigen forståelsen af, hvad det her handler om. Omsat til biblioteket er demokrati ikke det, vi siger, men det borgerne gør med biblioteket som platform. Værsgo. Tak, Mogens. Det var simpelthen en smuk indledning. Ja, tak for ordet. Overskriften lyder, biblioteket er borgernes rum, sted, hvor man henter viden, hvor man har udviklende og måske også indviklede demokratiske diskussioner, synes jeg, der egentlig kunne være sjovt at føje til der. Fordi, som vi hørte også før i politikerne-debatten, så er vi jo også et sted, som kan være med til at løse nogle af de måske meget komplekse ting, der foregår i samfundet. Men jeg synes, i hele det oplæg, der mangler noget omkring et styringsaspekt, og det vil jeg godt prøve at snakke lidt om. For det første, hvad er rummet egentlig for en størrelse? Indtil nu, så har det jo været et sted, hvor vi opbevarer materialer, det er en arbejdsplads for vores medarbejdere, et sted til udstillinger, arrangementer osv. Det er kort sagt noget, som vi gør i vores rum for og med borgerne. Så er der kommet lidt ekstra til, at rummet det sådan er et medie i sig selv, en æstetisk oplevelse, som bliver til måske i sammenklang med funktionelle rum, men ellers er noget, som har en kvalitet i sig selv, og det er jo også fint. Men der, hvor der sker et skifte, det er med de åbne biblioteker, fordi de gør jo, at bibliotekerne så at sige gives tilbage til borgerne. I den ubemandede åbningstid, der kan enhver borger, enhver gruppe af borgere, så at sige, erobre rummet og bruge det til det, de vil. Så det lukker op for borgernes muligheder for selv at skabe, altså det tredje ben er, hvis man skal snakke om for, med og af, det tredje ben er borgerne, og dermed, synes jeg, forudsætningerne for diskussion af rummet ændres radikalt. Ejerskabet til rummet. Ja, som udgangspunkt, så er det selvfølgelig borgerne, det er dem, der har betalt for murstenene, de har betalt skatten osv. Men der er jo det problem i det, at hvis der skal være plads til alle, så ved vi også godt, at sådan en brug, den skal faciliteres, den skal styres, den skal regelsættes på en eller anden måde af den institution, der har retten til at gøre det, altså at i det her tilfælde bibliotekerne. Så det er altså for så vidt kun borgernes rum i det omfang, vi tør lade reglerne være så løse som muligt. Så hvordan skal vi administrere det rum, så det fortsat er borgernes, og hvad tør vi egentlig? Her bliver indholdet i rummet jo i virkeligheden et meget interessant spørgsmål. Hvad er det, der kan foregå? Hvad er det, der er lovlige aktiviteter? Hvad er public service i den sammenhæng? Fordi biblioteksloven gælder vel egentlig også rummet, eller hvad? Hvordan er sammenhængen med de åbne biblioteker, hvor styringen er mindre? Vi vil selvfølgelig gerne bruge rummene til at opfylde vores formål til aktive bymiljøer, til innovation og udvikling, folkeoplysning, kultur og hvad det hedder alt sammen. Og vi vil gerne gøre det sammen med en masse partnere, frivillige foreninger, enkeltpersoner og sammen med den øvrige forvaltning. Men igen, der er en styring, for vi skal forvalte. Men hvor meget tør vi slippe styringen løs i demokratiets navn? Hvor Dansk Folkeparti holde et møde der? Må Hizb ut-Tahrir holde det? Må der være forkyndende virksomhed? Må der være porno? Det er klart, vi snakker her selvfølgelig den lovlige kvalitetsporno. For vi skal jo huske, vi har jo ingen religiøse, moralske eller politiske anskuelser og fordomme på den slags. Hvor meget kant tør vi egentlig lade komme til ord i rummet? Og nu vi så er ved det, og det er jo måske lidt i forlængelse også af den debat, der var før frokosten, tør vi lade hele det establishment, vi har mødt der, blive udfordret også, både erhvervsliv og politikere,
Skal vi stille os i spidsen for sager, og tør vi våge det ene øje med risiko for ballade? Jeg synes, det er godt, at rummet er borgernes, og det er nødvendigt selvfølgelig med en styring for, at alle kan komme til at udnytte det. Men det er centralt, hvad den styring den går ud på, nemlig at skulle åbne mulighederne, så alle kan komme til ordene, til ord. Og vi skal selvfølgelig turde slippe med de risici, det indebærer. Tak skal du have. Er jeg lydbar? Ja, godt. Jamen, jeg vil prøve at lande den her helikopter, som vi tilsyneladende er ved at komme op i, helt tæt på jorden. Jeg vil som yngste mand tage mig i den, væsentlig yngste mand, tage mig i den del. Jeg står i det her panel, eller jeg, rettere sagt, jeg har sagt ja til at stå her, fordi jeg interesserer mig for de ord, der hedder Agora, Bytorv, bibliotekerne som lokalsamfundets mødested, og biblioteket som dem, der udvikler demokratiske diskussioner. Jeg interesserer mig for de ord, for det er nogen, vi siger til hinanden, som om vi alle sammen godt ved, hvad de betyder, og det betyder det samme i hver enkelt hoved. Det interesserer mig, og jeg tager ikke udgangspunkt i brugerne, det har I to gjort. Jeg interesserer mig for os, og hvad vi gør, og jeg interesserer mig for, om vi er meningskurator, eller om vi er direkte aktører, om det er det, vi skal til at være. Så interesserer mig for rummet. Jeg interesserer mig... Ups. Hvor kom de fra? Jeg interesserer mig for rummet, scenografi, når nu bøgerne forsvinder i kælderen, eller forsvinder helt ud i ingenting. Hvad er det så for en scenografi, vi har? En intellektuel scenografi, vi har i rummet? Udover, altså, jeg ved godt, vi har sofa og sådan noget. Det er ikke det, jeg tænker på. Jeg tænker på, hvad fanden er det for noget? Er det folk, der vandrer rundt? Er det demokrati, eller hvad? Og så interesserer jeg mig endelig for Annette Lærkes lille klumme i Perspektiv, den 12. første, hvor hun under overskrifterne bibliotekerne og Charlie Hebdo skrev, at der ikke var ret mange, der havde gjort anstalter i forhold til det morderiske angreb, der var dernede. Der var faktisk ikke ret mange biblioteker. Silkeborg Bibliotek var heldigvis på listen. Hun vidste ikke, det var en ren tilfældighed. Og der var ikke ret mange på den liste der. Hun slutter af med at sige tid til selvransagelse, og jeg må give hende ret. Der er tid til selvransagelse. Der er noget, der tyder på, at vi er lige så tandløse, som vi altid har været. Og der er noget, der tyder på, at vi skal passe på ikke at blive ligegyldige i sådan nogle sammenhæng her. Vi er nu som før i bedste fald arrangører af andre menneskers meninger og synspunkter, og nu som før, så besvarer vi et morderisk angreb på ytringsfriheden. Det besvarer vi med net lille bogudstilling. Formodentlig uden billeder. Og vi er næppe meningsskabende. Det tror jeg simpelthen ikke. Hvad er der på spil? Er der selvcensur på spil? Det er ikke sikkert. Måske er der bare politisk korrekthed på spil, eller god embedsmandsskik på spil. Det er svært at finde ud af. Og nu vil jeg ikke stå og pege fingre af andre, så derfor vil jeg lige fortælle nogle par historier fra min egen virkelighed. Det er nogle små dilemmahistorier. Det er der tid til. Og det er nogle krysterhistorier i virkeligheden. Jeg vil starte med en, som jeg har kaldt, lad os brænde nogle bøger. Det var i forbindelse med Salman Rushdie, jeg tror, det var hans 25-års Fatma-jubilæum. Der var der en af mine medarbejdere, der syntes faktisk, det var forfærdeligt, man får fuld forfatter på den måde, og i øvrigt ikke kun Rushdie, men alle andre. Hun foreslog, at vi tog en ordentlig læs bøger, og så brændte vi det ud på gaden, og så tog vi munkekutter på, hvor vi stod og smed de der bøger på, som altså en reaktion på og en påmindelse om, at sådan sker det ude i verden. Og så sagde jeg tænkte mig om den anden sekund, så sagde jeg nej. I Silkeborg brænder vi ikke bøger. Jeg reflekterede overhovedet ikke over det. Jeg har fortrudt det lige siden, men det blev, som jeg sagde. Og 14 dage efter, der gav jeg tilladelse til, at en flok friske unge mænd fra Spjald, de kunne lave burnout uden for en bibliotek i deres amerikanerbiler. Ved I, hvad det er? Burnout. Man, de der dæk kører rundt, og det giver en helvedes masse røg. Men et eller andet sted var det sådan, det var. Så har jeg en historie, der hedder politikommissær John M. Hoft. Toft hed han. Toft skrev i en mail til mig den 18. marts. Begge arrangementer har vores opmærksomhed, og der vil som minimum blive ført et patruljemæssigt tilsyn. Jeg ved ikke, hvad et patruljemæssigt tilsyn er, men Code Red, det er det i hvert fald ikke. Og det var sådan set heller ingen grund til. Men anledningen var, at Jens Galschiøt, han er kunstner, han har lavet Den Indre Svinehund, han lavede et stort værk, der hedder Abrahams Børn. Det stod på Silkeborg Bad, og så havde de lavet et arrangement, sådan et rigtig kunstnerisk arrangement, hvor bibliotekschefen var interviewer. Det var så mig. Og så havde jeg, fordi jeg synes, de skulle lære noget mere, inviteret en klasse fra teknisk skole også. Fordi så det tænkte jeg, det var en god idé. Læring og biblioteker. Der var 150 plusser, hvis ikke 60 plusser, til det her arrangement. Og så teknisk skole, i hvert fald nogen af dem.
Og det gik egentlig meget godt for dialogen mellem Jens Galschiøt og mig, den tog udgangspunkt sådan nogle generaliteter om kunst og kunstens værdi i dagligdagen, og det der med, at vi skal møde hinanden, og nu er det tid til at række hånden frem, og skulpturen var egentlig også ment som sådan en imødekommenhed, hvor man skulle mødes inden. Den handlede om de tre store religioner, jødedom og buddhisme, jødedom, kristendom og islam. Det var det, det var. Nå, og i virkeligheden indfandt der sig den der, hvad skal man sige, socialgruppe 1-2 konsensus, hvor vi alle sammen var enige om det, der foregik i salen, og vi hyggede os faktisk, og vi havde også alle sammen været på Silkeborg Bad og se skulpturerne og fået chokoladekage derude og sådan noget. Det var rigtig godt, og det var på en måde hyggeligt. Så var det, at Thomas fra Teknisk Skole rejste sig op, og det var helt indlysende, at han ikke havde forstået det her intellektuelle konsensusprojekt. Han oplevede noget, der i virkeligheden provokerede ham. Han sagde, at han følte sig voldsomt provokeret over, at vi sad og diskuterede overordnet religion og kunst på den her måde, når det var uomtvisteligt, at islam var den mest blodige af de præsenterede religioner. Han henviste krudttønden og alt sådan nogle ting. De ting havde vi nemlig driblet udenom, fordi det var næsten for virkelighedsnært til at tale om. Og han fandt, det var på tide, at vi snakker om Charlie Hebdo, krudttønden og alt det andet. Og det ville han og så sluttede han af med at sige, jeg er ikke racist. Og det sagde han 3 gange. Hvorfor siger han det? Jeg ved det ikke. Men jeg synes på en måde, at Thomas ødelagde hyggen. Og han ødelagde i hvert fald den der selvfede enighed om, hvad det var, der foregik i det rum. Men ikke desto mindre, så tog jeg mig sammen de sidste halve time, og så var jeg mere skarp. Og så har jeg en sidste, og så er jeg færdig, og den hedder Den gang vi skød Bin Laden. Den 2. maj 2011, der skød og dræbte en gruppe Navy SEAL soldater Osama Bin Laden i Pakistan. Det kan jeg godt huske. Og på vej på arbejde den dag, der tænkte jeg, yes, fedt, vi fik ham. Altså jeg solidariserede mig på en eller anden måde med de der soldater. Og på det tidspunkt, der vidste jeg ikke, at en af mine medarbejdere samtidig sad og skrev på bibliotekets Facebook. Og nu, jeg fandt det. Det er utroligt. Det bliver jo ved med at stå og sådan noget. Nu citerer jeg lige direkte fra Facebook. Hvis alt skulle gå rigtigt for sig, så burde Osama Bin Laden have været fanget i live og stillet for en international domstol. Man burde ikke have stormet hans tilholdssted med specialstyrker, uden at den pakistanske regering var blevet informeret om det. Men tingene går sjældent rigtigt for sig, specielt inden for terrorbekæmpelse, og det er en kedelig tendens. Og hold da kæft, hvor blev jeg mukken? Hvad lavede hans moralske pegefinger i det foretagende der? Men omvendt, så fik han jo netop startet en dialog, en mere nuanceret dialog, end den der første tanke, man får, når man hører det. Så det lærte vi dybest set af det. Det var mine små, krysterhistorier, dilemmahistorier om ytringsfrihed og selvcensur og demokrati. Jeg håber, og det kan jeg jo lægge ud til jer, at det relationelle det består af mere end det, vi har snakket om hidtil, men det består også i, at biblioteket dribler sig ind i rollen som meningsdanner og dagsordenskaber. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi blev det, man kunne kalde det kvalitative korrektiv til meningssumpen. Og en gang sagde vi til hinanden, at bibliotekerne skal afspejle verden og det, der sker derude. Det gør de ikke. Det kan jeg godt sige. Det gør de simpelthen ikke. Så mange er ikke interesseret i strik og genbrug og alt og blomster og ting og sager. Det kan ikke passe. Godt, Lars. Tak. Lars, tak skal du have. Nu er du færdig, tror jeg. Hvad? Jeg tror, du er... Jeg har flere historier, men det ja, er lige meget. Men, og de er rigtig gode, og de sætter faktisk tingene i... Et perspektiv. Tak for det, og tak til alle tre. Dribler vi udenom, desværre, det farlige, afspejler vi ikke virkeligheden. Tør vi give rummet frit til borgerne, uden for mange regler? Og hvordan får vi flyttet forståelsen ud til borgerne af, hvad de kan bruge bibliotekerne til, sådan at vi faktisk er i stand til at skabe et demokratisk rum? Det er nogle af de ganske få overskrifter, jeg lige fik griflet ned. Har I flere kommentarer? Lige her, nu de skriver og går ved. Men meningen er jo altså også, at det er jer, der skal prøve at komme med jeres indspark til den her debat. Hvordan er det, vi arbejder med det her? Er vi nogle tøse drenge? Tager vi det, der er nemt? Eller arbejder vi med at gøre biblioteket mere farligt, mere spændende, mere parat til også at tage noget af det,
som kan være lidt stødende, farligt. Giv en kant. Så er det altså nu. Vi har en mikrofon lige herovre. Og jeg kan også lige gå ned og tage en, og så kaste mig over nogen af jer, hvis det er. Jeg kan ikke se ret meget heroppefra. Du er den ældste. Du er den klogeste, ja. Ja, så. Nu vil jeg gerne sige noget. Ja. Ja. Jamen, vi har en hernede. Nu kommer jeg ned til dig, Jørgen. Ja, altså jeg synes, det var nogle gode indlæg, alle tre. Det her er specielt henvendt til dig, Knud. Man kan have meget imod dig, men det er som regel værd at høre efter, hvad du siger. I dag har jeg hørt, at du er mand. Det kommer bag på mig, men det skal selvfølgelig påtales, når det bliver afsløret. Det, du siger, det er altid spændende, men især hæfter jeg over. Vi er i den situation, vi kan simpelthen ikke høre, hvad du siger. Nej. Okay. Går det bedre her? Jeg tror, det er ret morsomt. Er det meget bedre? Er det bedre? Det runger meget. Er det her bedre? Er det her bedre? Ja, nu kan vi høre det. Kan I høre det nu? Der bliver nikket. Kan du det? Kan du høre noget? Lidt mere. Knud kan høre lidt mere. Godt. Det er til dig, Knud. Jeg vil sige, hele den diskussion, vi har omkring bibliotekerne som aktører i demokratiet, synes jeg får en drejning over i retning af, at vi skal ikke tage nogle politiske standpunkter, men at vi skal håndtere begrebet demokrati og emnet demokrati. Jeg synes, man glemmer, at vi i hele vores væsen er med til at danne den demokratiske borger, bare ved at være til stede og bare ved at gøre det, vi altid har gjort. Og det er måske det, vi skal sætte fokus på. Der er jo andre end os, der har fokus på, at det, at man stiller viden til rådighed for mennesker, som ellers ikke vi havde adgang til, den viden er farligt, og derfor så kalder de sig Boko Haram og andre ting, der er imod lærdom. Men alene det, vi eksisterer, alene det, vi udfordrer folk ved det, de læser, som ikke nødvendigvis har noget som helst med politik og demokrati at gøre, er medvirkende til, at man opbygger og danner det demokratiske menneske. Så jeg synes måske i højere grad, vi skal fokusere på, hvordan vi når de mennesker, end på, hvordan vi agerer inden for en mere faglig demokratisk ramme. Og det var egentlig dit indlæg, der fik mig til at tænke over det, Knud, men jeg synes, der var strejf af det også ved Lars. Tak. Er det sådan, at I vil kommentere på... Jørgen siger, Knud, kan du høre, hvad jeg siger? Nej. Vi har en herovre også. Godt. Jeg hedder Bent Bjerg Christensen, kom fra Frederikshavn. Ja, det er jo også lidt i forlængelse af måske det, Jørgen er inde på. Jeg synes, at de eksempler, som du gav, Lars, de var rigtig gode og sjove at høre også. Sådan som jeg husker min lange bibliotekskarriere, der vi altid snakkede om det her, at vi vil egentlig meget gerne være på kant og sætte en dagsorden og udfordre demokrati og være demokratiets rum. Og så kan man så spørge, nu hører vi historien igen her, det magter vi nok ikke. Altså, det er i rigtig mange år, vi har diskuteret det her, men sådan tænker jeg også lidt, som Jørgen er inde på, at er det ikke noget andet, vi måske skal fokusere på? Fordi det her, det er vi tydeligvis ikke gode nok til, og der er mange andre, som er meget bedre til det end os. Så lad os fokusere på noget af det, vi rent faktisk kan. Og den her debat, og det er ikke fordi, at jeg ikke synes, at vi skal ind og markere os på forskellige områder, men måske skal vi samtidig erkende nu, jeg kan i hvert fald huske diskussionen mange år tilbage i tiden, at der ikke sket så meget. Vi har lige en bagved. Birk. Hej, Maria Sjøblom fra Aalborg Bibliotekerne. Jeg synes netop godt, at bibliotekerne vi kan. Jeg synes ikke, at det er vores opdrag at være moralens vogtere, men det er vores opgave at simplificere og gør opgaverne mere gennemskuelige. Når en islamdebat bliver hensat til Ekstrabladets overskrifter, så er det bibliotekets opgave at give plads til den demokratiske samtale, det er, og tale om emnet i dybden.
I Aalborg Biblioteket, der har vi debatcafé en gang om måneden, og vi falder eddermame tit i den grøft, der hedder det kedelige. Nu mødes vi alle sammen og taler om noget, vi egentlig er enige om. Men vi har dog haft debatter om aktiv dødshjælp og om jødehad og islamisme, som virkelig fik rykket noget, som gav taletid til nogen, der havde ekstreme holdninger, men som også fik åbnet øjnene hos andre. Ja, tak skal I have. Altså, jeg mener også helt klart, at det er en biblioteksmæssig kerneopgave at arbejde med demokrati og tage de her debatter. Jeg synes, det er så fedt, at det står i den norske bibliotekslov, at de skal netop give rum for den her debat, for det er jo en del i i demokratiets dannelse, at vi tager fat om de her ting. Og jeg synes da bestemt, det er noget, vi både gør, og noget, vi kan arbejde meget mere med. Så jeg er ikke helt enig med dig, Birk, med, at vi skal kaste os over det, vi er gode til. Jeg mener faktisk, vi er ualmindeligt gode til at lave rammerne for den demokratiske debat. Og vi skal bare blive bedre til det, give det mere kant og kaste os ud i noget af det, der også er farligt. Men heldigvis er der et indlæg hernede fra salen igen. Jeg er meget enig med dig, Lars, at der er noget kujoneri hos os. Vi har forsøgt meget med overskrifterne. Aktiv medborgerskab skaber det gode samfund, altså som modvægt til den der med strikkeklubberne. Og hvor vi havde tre aftener med tre ugers mellemrum, Rune Lykkeberg og Lars Olsen og Ole Thyssen. Det foregik i IKAS, det her, hvor det har muligvis noget med det at gøre. Den lavest uddannede del af befolkningen i Region Midtjylland, de bor. Men altså, det var alle tiders arrangementer, der kom bare kun for kølet 20 mennesker, noget i den retning. Ideen var god, men der er ingen tvivl om, at vi var for uprofessionelle eller dårlige til at lave det her. Altså, det er jeg simpelthen noget med, som Mogens siger, at finde partnerskaber, så tror jeg godt, det kan lade sig gøre. Apropos den der dokumentarfilm, jeg talte om tidligere, hvor der kom 125 mennesker for at se en dokumentarfilm om et hospice. Godmorgen, det kan altså lade sig gøre. Apropos dokumentarfilm, det var noget meget sjovt. Der viste vi med pornografien, Mogens, en dokumentarfilm, der hedder Porn Valley, hvor jeg hentede instruktøren på Herning Banegård, og hun var rigtig interesseret i, hvordan debatten så ville være, og hvor mange der kom. Da vi så kom ind i biografsalen, det er samarbejde med IKAS Bio, så sad der ikke en sjæl, bortset fra 7, der sad på de allerbagerste rækker, ligesom i tidernes morgen. Men det er en rigtig god film, som jeg vil anbefale, men altså igen, det er altså noget med at lave nogle partnerskaber og sikre sig, at der kommer nogle folk til at medvirke i nogle vedkommende debatter om, det er så pornografi og hvad alle de aspekter, der ligger i det. Det er jo ikke nogen drøm at arbejde som model længere i Californien, som det var engang. Altså men vi havde en god snak, de der 7-8 stykker, der var der. Til sidst med nazi-islam, hvad hedder det nu? Islamofobi, hvad hedder det? Det synes jeg faktisk, der har jeg selv holdt mig tilbage i forhold til sådan en som Kåre Blytgen. Og Kåre Blytgen er jo en kritiker af islam, og han har lavet en meget interessant bog om, hvor han har oversat Koranen kronologisk. Og der har jeg faktisk været tilbageholdende over for at lave det, fordi jeg har været lidt ræd for, hvad vennerne vil synes om sådan en mindre holdt af figur i nogle miljøer i hvert fald. I Weekendavisen for 14 dage siden, der var der en forsker ansat ved Aarhus Universitet. Der ved jeg ikke, om nogen af jer så, der faktisk siger lidt det samme, som Naser Kader siger i forhold til den rabiat, fascistiske udgave af islam. Altså, det kunne jo også være smadret spændende at hyre hende til et engagement på biblioteket. Men der må jeg gribe i egen barm, det er jeg tilbageholdende overfor, men vi burde gøre det. Nu er det sådan, at Lars han lige får lov at komme med en kort kommentar til et indlæg, og så går Lene over til Jytte. Du har også en der. Ej, hvor godt. Men Lars, nu er det dig. Ja, min korte kommentar, det er i hvert fald til Bent. Måske også til Jørgen, det kan jeg ikke lige overskue. Jeg tror måske tiden er en anden. Jeg ved godt, at
man har forsøgt at være politisk før i tiden, og så, det er jo ikke, i virkeligheden ikke politisk, jeg siger. Jeg siger meningsdanner. Måske gik debatten dengang på, om man måtte være politisk eller ej. Jeg siger, at man skal sætte en dagsorden. Jeg tænker på, om tiden er en anden. Jeg tænker på, om de sociale medier har gjort, at tiden er en anden. Den måde, man taler om, hvordan man ytrer sig på de sociale medier. Tænk, hvis nu den nedfælder sig i den måde, man også ytrer sig i det fysiske rum. Jeg tænker også på, om rummet som sådan, det er jo blevet et trumfkort ud over alle grænser. Det var det jo ikke i gamle dage. Altså, det er virkelig blevet et trumfkort. Hvor virkelige mennesker møder andre virkelige mennesker, ikke? Så måske er, og så bøgerne, de er jo muligvis på vej ud, ikke sandt? Altså måske er tiden til et sceneskift. Måske skal vi til at i højere grad være meningsfulde, bogstaveligt talt, i stedet for meningsløse. Det var et forsøg på at svare til dig, Bent. Nu ved jeg godt, at John han skal have lov at sige noget, men tiden den løber også rigtig hurtigt. Så jeg tager, vi har 3-4 talere på, så 5 da. Og det er rigtig dejligt, det er jo ikke ment på den måde. Men vi skal også lige have jer til at slutte af med et enkelt minut hver. Så nu gør vi det bare hurtigt. John, værsgo. Ja, John, også. Jeg skal nok gøre det ganske kort. Det første, jeg tænkte på, dengang vi taler, jeg kunne se, at det handlede om biblioteket som demokratiets rum. Det var selve rummets funktion i dag. Når jeg kigger mig rundt i de biblioteker, jeg kommer i dag, så er det tydeligt, at det stadigvæk er et sted, man kommer ind, og så holder man kæft. Der bliver ikke talt i et bibliotek i rimelig grad til at sige, at det er et sted, hvor demokratiet udfolder sig. Det er det individuelle rum, vi stadigvæk faciliterer. Det er det individuelle rum, det personerne, som vi, vores personale på en eller anden måde faciliterer, eller betjener, eller hvad vi nu skal kalde det. Og jeg mener faktisk for, at vi kan komme hen til et sted, hvor vi kan tale om en agora, et sted, hvor folk bevæger sig, går frem og tilbage og møder hinanden og taler og udveksler meninger, så skal vi have skabt nogle rum, nogle møbleringer, nogle anderledes måder at indrette os på, og vi skal på en eller anden måde have vores eget personale til at have en højtaler indbygget, sådan at der skal tales højt for at være med. Og i det hele taget, så er vores personaler, er de uddannet til at stille de her spørgsmål? Er de klædt på til at stille de her spørgsmål? Det mener jeg er en væsentlig del af at kunne lave et demokratisk rum. Jeg skal nok gøre det kort. Jytte Bremer, Fredericia. Altså, jeg kan også godt være beskæmmet over at se både til dels vores eget arrangementsprogram og også alle nabobibliotekerne, hvor det vrimler frem med strikkearrangementer og 3+1-kurer og så måske lige et arrangement med hele. Og så løber vi jo ind, hvis vi skal ligesom gøre noget ved det, i den der, det der dilemma, som Martin han siger, de 7 forkølede på sidste række. Men jeg synes måske det der med ønsket om også at lave det lidt mere smalle og provokerende og arrangementer med kant, det er, det løber lidt nogle gange ind i den, det paradigme, vi også hylder lige i øjeblikket, nemlig brugere, tager udgangspunkt i brugerne. Fordi hvis vi lader brugerne komme til, jamen så er det jo strikkedamerne, der er de aktive. Så er det jo læsekredsdamerne, der vil lave arrangementer. Så jeg synes faktisk, at de to hensigter, kan man sige, de clasher lidt i virkeligheden mod hinanden. Ravinde fra Ballerup Bibliotekerne. Altså, jeg tænker på, at nu vi siger biblioteker som demokratirum, og så det er en tanke, jeg får, at vores diskussion og debat kommer hurtigt til at handle om ytringsfrihed, som peger mod Hizb ut-Tahrir, eller islam, eller religion. Jeg tænker, at hvordan skal vi styrke de andre hårde emner, eller det behøver ikke være nogle hårde emner, der må jo være nogle andre problemstillinger, hvor folk har virkelig forskellige meninger, som vi kan sætte en form på bibliotekerne. Fordi at ellers bliver det hele tiden, også når man siger Dansk Folkeparti, så bliver det jo også noget med indvandrere og islam og sådan noget, der adskiller os. Så lad os også sætte fokus på, at hvordan skaber vi biblioteker som agora, hvor der er nogle af de danske, altså i vores danske samfund, nogle emner, som virkelig, virkelig er vigtige at diskutere, og ikke kun, hvad er ytringsfrihed. Pia Friis, Koldingbibliotekerne. Jeg vil egentlig bare sige tak til Lars for de fine historier og de her narrativer, kunne man egentlig kalde det, du kommer med. Fordi jeg synes, de viser måske lige præcis nogle bud på, hvordan man kan måle effekten af det, vi går og gør. Og måske skulle vi tænke lidt mere over dem, vi gør det for,
og få dem til at være medfortællere af, hvad det er, biblioteket er i dag. Jeg tror, vi har fat, eller i hvert fald er på vej hen imod det, der skal blive vores, man kunne sige, nye kerne. Jeg tror, vi skal blive ret skarpe på, om vi bevæger os helt ud i periferien af det, der er kernen, eller vi finder den oprindelige kerne, og så tillægger det, der giver værdi for de brugere, vi er der for i dag. Tine Brink Sprok fra Høje Tørstrup Kommune. Jeg mener helt klart, at der er en opgave for bibliotekerne i forhold til at skabe det her demokratiske rum, hvor forskellige holdninger kan mødes, og hvor vi kan have debatten, fordi det er jo det, vi mangler i vores samfund i dag. Vi kan læse os til, hvad andre mener, men vi taler ikke om det. Og jeg synes egentlig, det hænger sammen med hele DNA'en i bibliotekerne, hvor det handler om at styrke det enkelte menneske, gør det stærkt ved, at det får adgang til viden og information og indsigt og refleksion, fordi man bliver mødt med noget andet end det, man lige selv har i posen. Men jeg synes, at John tager noget meget rigtigt, fordi vi mangler de kompetencer, der skal til for at kunne håndtere det her på den gode måde. Vi mangler nogle journalistiske kompetencer. Det at kunne sætte en debat, hvor man samtidig også kan navigere udenom det, der skaber konflikten, der er uløselig. Og det at kunne facilitere en proces, hvor holdninger kan mødes på trods af uenighed. Så jeg tror også, det her handler om, at vi skal sige til os selv, det skal vi kunne gøre. Men vi må også arbejde med, så hvordan kan vi skabe den rigtige ramme for det. Charlotte fra Frederikshavn. Jeg er helt enig med, at vi skal supplere de arrangementer, vi har derude nu, med demokratiskabende processer og brugerinvolvering. Men I får det til at virke underlødigt med de arrangementer, som man kan sige er det traditionelle. Læsekredse, strikkecaféer, hvad det er. Vi skal bare heller ikke gå hen og underkende det, der virker for at tage fat i det, der var snak om tidligere. Så får Bent en sidste bemærkning. Det var lige lidt til Lars, måske. Min pointe var egentlig ikke udgrænse nogle af de der gode debatter, der er omkring vores bibliotek som demokratisk rum og så videre. Det var egentlig mere at sige, at vi kan godt rumme det hele. Jeg vil ikke dele det op i, nu er du selv inde og nævne ordet meningsløse, altså meningsløse arrangementer. For hvem? Altså for de, der deltager i dem, er de jo ikke meningsløse. Det er lidt det, der er min pointe, der er at sige, at vi skal måske ikke gøre os til dommer over, hvad der er meningsfuldt og meningsløst. Alt giver mening for dem, der deltager i det, og det skal vi jo som demokratisk hus kunne rumme det hele. Det er jo egentlig lidt det, der er min pointe, hvor jeg synes lidt, nogle af de der argumenter, der ellers var op, det var, at der udgrænser man jo noget, og det synes jeg egentlig er uheldigt. Rolf Happel fra Aarhus. I 2014 havde vi 1609 arrangementer på bibliotekerne i Aarhus, 18 biblioteker. Vi havde langt på den anden side af 1200 lokale udlejninger. Nogle af de der lokale udlejninger, det er jo møder, som foregår i politiske foreninger. Vi har blandt andet fornøjelsen af den danske forening. Og der er et bredt spektrum af aktivitet, som virkelig spænder fra også det kontroversielle til det helt almindelige mainstream. Og begge dele har deres plads i det fysiske rum. En ting, som jeg synes er ekstremt vigtig ved det der med det fysiske rum, det er, at bibliotekerne er orienteret mod den kognitivistiske læring. Læs en bog og bliv klog. Men den anden læringsform, den som udspringer af det socialt konstruktivistiske, det at vi lærer sammen, er måske en væsentlig pointe i det at have et fysisk rum, hvor vi alle sammen sidder, lidt ligesom nu. Det er sgu lidt noget andet, end at sidde og læse i en bog. Det er også godt. Tak for det. Nu får I så lige cirka et minut til at runde af. Og det er ikke ret meget mere end et minut. Hver, altså. Og jeg starter, eller hvad? Ja, ungdommen først. Du starter. Ja. tak, Bent, fordi du lige har givet mig syndsforladelse for, at drengene fra Spjald fik lov til at knalde nogle dæk af, fordi de synes ikke, det var meningsløst.
Og det kan jeg godt give dig ret i, de skal også have plads. Det, jeg kom til at stå og fundere over her, det er, at måske er det sådan, at biblioteksmedarbejdere sådan stort set er fantastisk gode formidlere, men de er rigtig dårlige nyhedsværter. Måske er det noget i den retning. Måske er der noget med nogle kompetenceprofiler i virkeligheden. Måske kunne man forestille sig, at jeg næste gang så ansatte jeg en slags nyhedsvært med en anden uddannelse, og så ville Boko Haram og ham slynglen Erdogan og omskæring af kvinder i Egypten, Googles monopolisering og big data overvågning, måske ville det så blive synligt på mit bibliotek. Det skulle være mine afsluttende bemærkninger. Jeg spekulerede på, om debatten her meget handler om vi stiller rum til rådighed, og så er der nogen, der fylder den ud, eller vi engagerer os i den demokratiske debat, skaber debatten, så at sige. Vi er jo public service institution, og public service, det har vi måske en tilbøjelighed til at opfatte som noget, der skal være i hver eneste del, vi har. Altså, vi sådan i virkeligheden træder et skridt tilbage, uden at i det enkelte arrangement lægge en holdning noget mere end det. Public service er vel egentlig, at når man ser på helheden i det, så er der en rimelig alsidighed og en laden alle komme til orde osv. osv. Jeg synes, den del skal med ind i det. Demokrati, det kan selvfølgelig også handle om de store ting, spørgsmål, hvor Rune Lykkeberg er på og snakker om, hvad det er for noget. Men mange gange er det jo også det nære, og der, hvor det virkelig gør ondt på det politiske establishment, hvis vi begynder at sætte en lokal plan til rådighed og sige, det er også for galt, der skal bores efter skifergas, eller hvad sådan det nu kan være. Sådan nogle problemstillinger der, er vi parat til også at gå ind i det? Jeg skal begynde på, om vi på et tidspunkt, vi gav engang et håndslag til IT-samfundet. Det drejede sig om at indføre teknik overhovedet og give folk en chance. Er vi nået derhen også, hvor vi skal til at se på et håndslag til demokratiet, forstået på den måde, at vi et sted viser paratheden til at gå ind i debatten, men jo selvfølgelig også, at vi det gerne vil binde politikerne op på, at det faktisk også er en opgave. Altså, som vi hørte debatten, i hvert fald i formen, der står der jo en eller anden sted en parathed til, at vi gik videre. Så det kunne jo da være en måde at komme fremad på. Jeg tror, det er vigtigt stadigvæk at holde fast i, at nu kommer den her diskussion kommer til at handle om, at vi udtrykker vores demokratiske talenter og vores demokratiske hensigter igennem en programvirksomhed. Der, hvor jeg tror, vi udfolder det basale demokrati, er i virkeligheden ved at sikre, at bibliotekerne er en platform for hele befolkningen. Og det kan medføre jo i øvrigt både store og små arrangementer, både for de indviede og for de lidt mindre indviede. Men en af de pointer, vi har i det her, er jo, at bibliotekerne jo altså de sidste 10-15 år har fået stille og roligt en lidt mindre andel af befolkningen som sine daglige brugere. Og det skal vi skulle tage vældig alvorligt, hvis det er sådan, vi vil blive ved med at tro, med mindre demokratiets vogtere er en lille elitær forsamling, der ligesom det litterære klerici og andre små grupper i samfundet kan holde fast i, at de har retten til at definere demokratiet. Jeg tror på, at det er befolkningen, der har retten til at definere demokratiet. Og det kan de frygtelig gerne få noget hjælp i biblioteket til at gøre. Men det betyder, at vi skal stille det bibliotek åbent til rådighed for den proces. Tusind tak skal I have. Ved I hvad? Vi fortsætter debatten i Danmarks Biblioteksforening, ude på bibliotekerne. Lad os ikke glemme det her. Det er rasende vigtigt, og vi kan faktisk godt arbejde meget mere med det. Tusind tak til jer tre. Det har været en rigtig god debat. Tak for nu.